Hej, mit navn er Jakob, og jeg er psykolog. I den her video vil jeg fortælle lidt om, hvad eksponering er for noget. Ordet eksponering er i grunden ganske almindeligt og bliver ofte brugt i daglig tale. Man kan fx tale om, at man bliver udsat eller eksponeret for negativt indhold på internettet, eller hvis man går i skole, kan man fx blive udsat for forskellige fag, det vil sige eksponeret for forskellige fag. Derfor er der i grunden ikke noget unikt i at bruge ordet eksponering, når det kommer til kognitiv adfærdsterapi. Men ordet bliver brugt i kognitiv adfærdsterapi til at beskrive noget meget specifikt. Oftest bliver eksponering eller eksponeringsterapi brugt i sammenhæng med angst og angstlidelser. Det kunne også være OCD for eksempel. Og i den sammenhæng der handler eksponering eller eksponeringsterapi i grunden om at lade sig selv udsætte for noget af det, man kan være bange for. Målet er, at man gradvist vender sig til det og derfor reducerer angsten, der er forbundet med at være i kontakt med det, man er bange for. Det kan nok lyde en lille smule indviklet, men det er i grunden ret enkelt. Her kan det nok være lidt hjælpsomt med et kort eksempel. Hvis man for eksempel er bange for hunde, så kunne det lyde som om, at man bare skulle gå hen til en stor hund, og så vil det ligesom blive bedre. Men pointen med eksponering er, at man tager det i små trin, så man gradvist lærer, at der ikke sker noget. Og i det her eksempel med hunde, der kan man for eksempel forestille sig, at man i første omgang ser på billeder af hunde. Siden kommer man måske til at se en hund på lang afstand. Man kan så nærme sig hunden ganske langsomt, og til sidst måske komme hen og klappe den. Pointen er, at man prøver at nærme sig noget, man i grunden er bange for, i små trin, så man hele tiden kan overskue det, og så man hele tiden kan klare at holde det ud. Sagen er den, at folk, der er bange for hunde, nok vil opleve en vis mængde ubehag, bare ved at se på hunde, måske bare at være tæt på hunde, og der er det så meningen, at man bliver i den situation, indtil det her ubehag har lagt sig, for det vil lægge sig. Og det er i grunden kernen til eksponering eller eksponeringsterapi. Man skal prøve at udsætte sig for noget, man i grunden er bange for at opleve, at den frygt, man føler, den lægger sig, eventuelt langsomt, men den vil lægge sig. Og når den har lagt sig, så kan man bevæge sig videre og komme tættere på det, man er bange for. Hvis man har for eksempel angst eller døjer med OCD, så kan eksponeringsterapi være en god vej at gå. Eksponeringen er ikke nødvendigvis svaret på alle ens bønner, men det kan godt være meget hjælpsomt. Eksponeringsterapi er i sin grundform i grunden ret enkelt, men for at få en god proces, så kan det godt være, at man er nødt til at alliere sig med en god terapeut, f.eks. en psykolog. Det kan i hvert fald være rigtig vigtigt at have en terapeut med på råd, da det ikke altid er lige nemt at finde ud af, hvad trinene egentlig skal være, hvornår man tager for store skridt, og hvornår man godt kan sætte farten lidt op. Det var en ganske kort introduktion til eksponering og eksponeringsterapi, som den ser ud i kognitiv adfærdsterapi. Og husk på, hvis du har det psykisk dårligt, så skal du søge hjælp. Du kan enten gå til din egen læge, eller du kan opsøge en psykolog. Og uanset hvad, så håber jeg, at du får en rigtig god dag. Og husk at passe rigtig godt på dig selv.